Hej YouTube. Hardcore team deathmatch. Hightech Gustav faktisk også med vold i voice-chatten. Men jeg skulle gå og spise. Nå. At besøgte mega sygste hoved godt på. Selvom det er en submachine gun, jeg går ikke så meget op i submachine guns. Altså, jeg synes kun det er Scorpion og Ballista og ja, en 7 for eksempel også, og UAV above. Og det er reflekser. Endelig. Nu kommer den. Spiller unlocks og spiller den, fordi at nu får man jo bare hele tiden så godt gør det. Jeg kan taget ja, virkelig ondt, hvis I virkelig har taget den, fordi at så er det bare Hostile UAV above. Jeg har voice til, så lægger noget til sig. Det er ikke så meget Gustav i den her video. Det var godt fronteret og sådan der. Og han er ikke så stor. Og jeg havde ikke engang gjort det her. Okay. Jeg forstår så ikke lige. Ui, det var ikke godt, man. Det er sindssygt. Ja. Hold på ham. Det er altså 10 punkter. Jeg skal lige så. Nej, jeg vil ikke på en... Jeg vil ikke dø. Timeline in jeopardy. Pick it up. UAV inbound. Pisse mange guts. Nej! Hvad skal der om der? Dø helt til nærm. Kom nu, gutter. Jeg har fået nogle fjerne. Grunden til at optage den her video, jeg vil vise, hvor sygt det er. Dernæst kan man bare kaste den, når man ikke kommer ud. Udløften er også kommet der. Det synes jeg, det er mega godt. Hellstorm missile inbound. Så er det ja. Hunter killer drone deployed. Ej, det er dejligt, gutter. Nå, det bliver en kedelig video på ham. Return to base. Jeg håber stadig ikke. Jeg havde ikke så mange kills. Jeg ved ikke lige hvorfor. Det gik skide godt i starten. Nå, men jeg håber i hvert fald, at jeg nyt og seriøst være sød og abonnere, som man siger på engelsk. Subscribe and like. Nå, det var alt for den her gang. Vi ses alle sammen. Håber I har nyt mit sære afsnit. Så ja, haha, ses.